way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working, that's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Move on, move on. This is TJ, dedicating the song to Lead Belly. Whoa, Black Betty, Bamberland. Whoa, Black Betty, Bamberland. She's from Birmingham, Bamberland. Way down in Alabama, Bamberland. The way she shake that thing, shake Bamberland. Oh, she make me sing, Bamberland. Whoa, Black Betty, yeah, Bamberland. Whoa, Black Betty, Bamberland. She really get me high, Bamberland. You know that's no lie. Bamberland, she's so rock steady, yeah, Bamberland, but she's always ready. Bamberland, whoa, Black Betty, Bamberland, whoa, Black Betty, Bamberland, whoa, Black Betty, Bamberland, whoa, Black Betty, Bamberland. Had a child, Bamberland, but she swears it's mine. Bamberland, she must be out of her mind. Bamberland, she must think I'm blind. Bamberland, oh, Black Betty, Bamberland, oh, Black Betty, Bamberland, oh, Black Betty, Bamberland, oh, Black Betty, Bamberland. Monday she got me arrested. On Tuesday up in jail. Wednesday my trial was attested. Thursday she posted my bail. When walking, Saturday I was out of my door. On Sunday we was talking. Back on Monday she Der er den ene der. Fuck, det var forsvundet. Jeg lavede næsten Molberg. Den anden er der. Det hele var forsvundet. Ja. Nej, hvad laver du? Det var hjælpe her. Fuck nej, jeg gør sig selv. Jeg gør over Hiva. Kører du mig? Hvad? Ej, men du var fandme kæft. Hey! Jeg syger det heller ikke. Hvad fanden kæft på, jeg fandt der? Kom, hvor du bliver! Kom nu! Kom nu, Bea! Skete der noget, Bea? Hvad med din rakken, jeg ikke er væltet endnu? Hvad? Det filmer du ikke, det der. Det var sagde til mig. Jo.
Godt, Peter. Så er nok, jeg har det som den første dag på alpinski. Han er kommet op, eller hvad? Han står der, BR. Hvordan har han det? Jeg så ondt i røven. Jeg rammer over det der lige ved træet, og så rammer jeg lige ned i bryst. Nu kommer en anden derom, som også lige støtter. Peter ligger derovre ved træet, så leger stadigvæk. Firkante. Jeg håber, jeg sagde med. Jeg fik ikke du væltede. Jeg fik, du kørte rundt om træet. Hvor står du hernede? Det er han styrer det hver gang. Ja, det kunne jeg ikke lige... Ja. Skal vi have den igen? Jeg fik ham ud af kontrol i hvert fald. Hvor føles det dårligt? Nej, jeg fik det ikke. Det er heller ikke specielt godt. Ikke ordentligt. Anders, bagved. Går det videre, Dan? Anders, lad mig bare filme! Hvor satan! Nej, Anders! Ej, undskyld, BR. Ej. Ej, jeg står nu med ski. Det er ubehageligt. Fuck. Ej, det er min BR. Så tager jeg det, vi har ude at fylde på her. Fordi stop. Kom nu! Tak. Kan stå der sådan? Bare kom! Det ved jeg ikke. Jeg hører det ikke på en dag. Fuck. Peter væltede! Peter væltede! Der ligger ski midt på banen! Nej. Stop. Du skal bare gøre det stille og roligt. Nej. Hvilke ski? Peter, for helvede, jeg forstår det. Det er jo ikke særlig godt for det. Nu kommer Dons! Ski på banen.